Vi skal prøve at se lidt nærmere på Coulombs lov og hvordan elektriske ladninger påvirker hinanden. Og Coulombs lov, det er en lov, en fysisk lov, der siger noget om, hvis man har to ladninger, vi kan kalde den ene Q1 og den anden for Q2, der ligger de her steder, hvordan de så vil påvirke hinanden. Det er sådan, at går man ud og laver man målinger på et system som det her, vil man observere nogle ting, og det er så følgende. Hvis ladningerne er ens, og Q2 har samme fortegn, så frastødes de fra hinanden. Det vil sige, at de kan ikke lide at være i nærheden af hinanden. Og så forskellige fortegn. Og så det er så tiltrækning. Så langt så godt. Så hvis fortegnene på de to ladninger er forskelligt, så bliver de trukket mod hinanden, og ellers så bliver de skubbet væk fra hinanden. Man kan også se på en anden ting. Det er afhængigheden af afstanden. Hvis vi siger, at afstanden mellem de her to, det er størrelsen R, så er størrelsen på kraften mellem de to, den er så proportional til 1 over R i anden. Det vil sige, øger man afstanden mellem de to partikler til det dobbelte, så tager vi R for dobbelt så stort, og R i anden må så blive 4 gange så stort. Altså fordobler vi afstanden mellem de to partikler, så bliver kraften kun en fjerdedel. Vi kan også se, at kraften den er lineær i ladningen. Ladningens størrelse. Og det skal forstås på den måde, at hvis vi tager ladningen og laver dobbelt så stor, så bliver kraften også dobbelt så stor. Og det gælder både for Q1, og det gælder også for Q2. Så langt så godt. Så tror jeg, at vi har fået sat de vigtigste ting ind i den her, eller de vigtigste observationer har vi fået styr på. Og det man så fik gjort for lang tid siden, eller Coulomb gjorde, det var, at han lavede følgende udtryk. Hvor som siger, at kraften, eller størrelsen af kraften, mellem to ladepartikler, den er givet ved produktet af de to ladninger. Og det vi så mangler at tage højde for, det er en konstant. Det var en forkert vej. Der hedder 4 pi epsilon 0. Og så er en. Så er det er afstand. Q1 og Q2, det er ladninger, eller ladningsstørrelse, og F, det er samlet kraft, eller kraft mellem ladninger. Så langt så godt. For at I overhovedet kan begynde at regne på den her formel, så skal vi have styr på, hvad den her størrelse epsilon 0 er. Det er en konstant, man kalder vakuumpermittiviteten. Og
det er egentlig bare en konstant, der bliver ved med at dukke op, når man arbejder med elektriske felter. Den er 8,85 gange 10 minus 12. Og så coulomb i andet over newton gange meter i andet. Og hvis man ser lidt på enhederne her, for vakuumpermittiviteten, kan man se, at det får enhederne her op til at gå ud. Men lad os lige prøve at tage et lille regneeksempel og se, jamen, hvor stor er kraften mellem to. Vi kan bare sige en elektron og en proton. Fik vist lige zoomet ret meget ind der. Godt. Vi laver lige et eksempel, hvor man ser på, ja, hvad skal vi tage, en elektron og en proton, som har en afstand på, ja, hvad skal vi sige, 10 i minus 13 meter, så de er relativt tæt på hinanden. Så ladningen for elektronen, det var den her Q1, den er 1 e, det er, eller den er i minus E, og protonen har sådan en ladning på E. Og så kendte vi afstanden mellem dem, så det var den størrelse herovre. Når vi så skal prøve at finde ud af, jamen, hvad er kraften mod de, eller mellem de her to partikler, så kan man starte med at se på, at ladningen har forskellige fortegn. Det vil sige, at der er en tiltrækning mellem de to. Det er også det, vi ser i for eksempel en hydrogenkerne. Og størrelsen på den her kraft, den er så givet ved Coulombs lov, hvor vi siger, at vi skal have den ene ladning gange med den anden ladning, og så delt med 4 pi epsilon 0 og r i anden. Så nu kan vi lige prøve at sætte de værdier ind, vi kender. Jeg skal lige sige, at elektronladningen, det er 1,602 gange 10 minus 19 coulomb. Så det vi får herop, det er Q1, det var minus 1. Så minus 1,6 gange 10 minus 19 gange med 1,6 gange 10 minus 19. Så det var for de to ladninger. Så 4. Og pi er også til at gå til, så den der var epsilon 0. Sådan der, og så mangler vi afstanden. Det er 10 minus 13 meter, der så skulle tages i anden. Så nu er vi bliver rigtig glade for alle vores eksponentregneregler, fordi eksponent er der i hvert fald nok af. Men lad os lige prøve at se sådan cirka, hvor det her rammer ud henne. Vi får i hvert fald minus ned foran, så 1,6 i anden. Hvis man ser på tælleren, så har vi gange 10 i minus 38, 19 plus 19. Hvad har vi så? Så har vi 4 gange pi gange 8,85. Og så har vi 10 i minus 12. Og hvad har vi mere? Det er så minus 26, minus 38. Så vi kan se, at de her to tier eksponenter går ud med hinanden. Det er lidt et tilfælde i den her opgave. Det vi så mangler, det er at få regnet resten af det her ud. Og der tager jeg lige en lommeregner til hjælp.
Så er det ellers bare lige at taste ind. Jeg kunne også sagtens have taget Mathematica til det her. Nu er det bare over til lige at starte den her op. Og den kan så ikke lige at bruge punktum i stedet for kommaer. Det giver så lidt mere mening det her. Så kraften der kommer ud af det, det var 0,023 newton, der er mellem de her to partikler. Og det kan virke som om det er en lille kraft, men den skal ses i forhold til hvor store partiklerne er. Og det vil altså ikke anledning til en voldsomt stor acceleration. Men det burde jeg være i stand til at regne på. Så langt så godt. Det var lige det jeg ville sige omkring Coulombs lov og hvordan man kan regne på den.